TV Møn er på besøg på Camping Mønbroen hos Lone og Jens, som har campingpladsen her. Vi skal lige sige, at oppe på Alexandrines Bro, der er der vejarbejde, så vi kan høre lidt larm ind imellem. Og så kan vi jo se Kalvehave Havn, Kalvehave Kirke. Altså smukkere findes det vel ikke. Hvornår startede I denne her campingplads? Campingpladsen er gammel, men vi har drevet den siden 2007. Min far startede den op i begyndelsen af 60'erne. Så det er måske en af de ældste campingpladser på Møn. Det tror vi. Så I startede op. Vi skal måske lige fortælle, at du er 5. generation op på, hvad hedder det heroppe, Koster Færgegård. Koster Færgegård. Ja, min familie har drevet det siden 1860 cirka, og jeg er 5. generation. Så det er jo lidt sjovt at være med til at egentlig kunne drive det videre. Ja, fordi du er jo landmand, og du er lejerchef. Blandt og så forskelligt andet, ja. Det er meget historien af det er jo færgested fra Møn og Sjælland, og det har jo fungeret siden man kunne ro. så det er et gammelt sted og kendt af alle Mønboere. Vi sidder faktisk ude på molen her, sådan en lang tange her den vej, hvor man så har sejlet over til Kalvehave ind til dronning Alexandrines Bro kom til i 43, var det sådan? Mm-hmm. Ja. Før det var det jo også anløbssted for dampskibet København Kiel for eksempel, som har lagt til på molen her. H.C. Andersen har stået af, skriver Allan Husdal i hvert fald i sin bog om Møn. Og det var inden der var bro, så han har stået og kigget herover på Sydsjælland. Det har han formodentlig, ja. Ja. Så sådan et sted med så meget historie, hvordan er det, I finder på? Og ja, altså det er jo meget logisk, når du er søn af stedet her, men jeg ved, I havde landbrug i Jylland. Jo, vi havde også lidt betænkeligheder. Vi var godt etableret i Jylland med en gård og familie. Men altså, vi synes også, det var synd, den skulle bare sælges. At det var nok det alternativet. Så vi rykkede herop og sådan set startede på en frisk, og det har vi ikke fortrudt. Ja, fordi det økologisk landbrug, I har her, det var det så også i Jylland, og det tager noget tid at lave det. Så efter Jylland, 20 år i Jylland med økologisk landbrug og 3 børn, der var ved at flyve fra Reden, så skulle I herover. Og var der, jeg ved ikke, hvad lavede du førhen, du blev lejerchef? Jamen, i 15-17 år, der var jeg landmand. Jeg er uddannet landmand og passede køer på vores gamle gård. Og da jeg holdt op med at malke køer, så gik jeg på universitetet og tog en bachelor i erhvervssprog og arbejder deltids nu som oversætter. Og så er jeg så lejerchef ved siden af, udover alt det løse, regnskaber, kontor og alt det der for landbruget også. Og det med sprog, det får du vel brug for her på lejrpladsen? Til min store glæde, ja. og hvilke sprog er du så kyndig ud i? Jamen, jeg snakker engelsk og tysk og fransk og spansk. Okay. Sådan til husbehov. Ej, ja. Rimelig de fleste, ja. Så der kommer vel ikke nogen, du ikke kan kommunikere med? Ej, det kniver lidt med det italienske. Og der var nogle brasilianere, har den anden portugisisk. Det går heller ikke så godt. Det lyder som om, der kommer folk fra nær og fjern. Jamen, det gør der også. Det er jo noget af det, der er det sjove ved at have en campingplads. At man møder så mange mennesker. Det synes jeg. Så lad os høre lidt om pladsen her. Altså, du siger, at den startede op i 60'erne med det var din far, der startede den? Ja, i begyndelsen af 60'erne. Ja, og der måtte man godt campere hernede til landet, det er over bagved. Jamen, der var camping lige nede foran stuehuset og herude på molen. Men stod så i begyndelsen af 80'erne, at man fredede Skansen, og det blev besluttet, at man skulle... Der er jo så 100 meter fredningszone, hvor man ikke må campere og bygge, og det er fredet. Det gjorde vel et stort indhug i jeres campingareal. Ja, det er jo så inden I kom til, men... Jamen, så flyttede min far campingpladsen østpå, og så
er det ligesom blevet etableret, og nu er det sådan set fint nok. Ja. Så det er over østpå. Jeg kan se, at der er mange campingvogne. Er det sådan, folk camperer nu til dags? Kommer de med deres lille hjem? Der er jo flere forskellige slags campister, og altså, selvfølgelig en campingplads vil jo altid være for folk med campingvogn. Og dem er der rigtig mange af. Også, jeg tror, det er stigende igen, at folk har opdaget, hvor nemt det er at campere i Danmark, og hvor dejligt Danmark egentlig er. Men jeg synes også, der kommer mange med familier, også med telte, som synes, det er rart at have det lidt mere primitivt. Vi har jo så meget luksus i vores hverdag, så mange hjælpemidler, så det der back to basis, det er faktisk også interessant for rigtig mange. Komme helt tæt på børnene og undvære al elektronikken. Og det er da en trend, som passer fint med, hvad man hører alle mulige andre steder. Så det tror jeg helt sikkert er noget, vi vil se mere af. Vi er ved at få lagt fiber ind, men det er jo ferietid, så det holder desværre ikke helt tidsplanen. Men jeg satser på, at vi har net på hele pladsen i næste uge. Og jeg ved, der er også andre ting, der starter op her på pladsen. I har bygget et stort, fint hus med moderne toiletter og køkken. Ja, og det glæder vi os så meget til at tage i brug. Også mest fordi det ligger så centralt op på pladsen, og så fordi det giver nogle rigtig gode faciliteter for alle campister. Og det har været en stor beslutning at sige, at nu hælder vi så nogle millioner i det. Men det har vi gjort, og det mener vi godt, stedet her kan bære. Der er så mange ting, man kan foretage sig her, og på Møn i det hele taget. Så det tror vi sagtens på, at vi kan trække folk til. Så lige præcis her, altså udover at sidde simpelthen bare og nyde denne her fantastiske udsigt, hvad kan man så ellers give sig til lige her omkring? Altså nu sidder vi med næsten 360 grader vandudsigt her, så der må være noget med vandet. Altså, vi har jo noget godt kajakvand, og der kommer flere og flere kajakroer. Altså flest med deres egen kajakker, og en del, der gerne vil lege. Men altså, vi ligger jo lidt sådan, så vi kan næsten finde læge, lige meget hvad vej det blæser. Selvfølgelig skal det ikke blæse for meget, men og mange bruger det som base til Møn rundt, kajakture eller andre ture. Så det er egentlig noget, der er vokset meget. Så hvis man kommer forbi her i kajak og ser campingpladsen, så er der landingssted, ikke her ved det gamle færge. Vi har nogle kajakbroer, der er lave broer og pontonbroer, så det er let at komme ind med sin kajak. Og har også noget plads nede ved vandet, så man kan ligge med sin kajak ved siden af stort set. Altså nogle pladser. Ja. Et område, som vi fra næste år i højsæsonen bliver helt dedikeret til telte, altså kajak og cykelfolk. Mm-hmm. Og ja, selvfølgelig også biler, folk der kommer i biler, men bilfrit område mere eller mindre, så man kan læse tingene af, og så ligge i vandkanten nærmest. Ja. Og også til Camøno-gæster, som vi jo også håber, når nu Camønoen bliver indviet næste år, at så får vi også vandrere af den vej. Super tiltag, fordi der er så meget forskelligt at se her på Møn. Og det venter vi os meget af. Ja. Så lige her omkring, altså når der er alt det vand, så I har et kajakhotel, eller hvad hedder det? Kanohotel? Kajakhotel. Ja, så man kan leje kajakker. Nej, der kan man jo leje en plads og opbevare sin egen kajak i. Er der nogen, der sejler rundt på en dag, Møn rundt på en dag? Kan man det? Rekorden er 8 timer. Hold da op. Ja. Har du selv været ude? Ikke Møn rundt. Der findes en konkurrence hvert år, der hedder Møn rundt, hvor de sejler. De har maks 18 timer til at gøre det i, men ham, der gjorde det i år, ham, der har sat rekorden, han gjorde det i år på 8 timer. Det lyder vanvittigt. Skal vi sige, de fleste er 3 dage om det. Eller, ja. Starter de så her? Ja. Mange gør. Ja, med konkurrencen. Med konkurrencen. Jamen det gør de. Ja, det har start og slut her. Og hvornår på året er det? Jamen det var den 4. juli i år, okay. Så det er ikke så længe siden. Ja. Nu med alt det her vand omkring, er der noget liv i det? Er der noget, man kan fiske op? Jamen det er jo brakvand, så det
Der er geder og aborrer, det er jo lidt specielt for saltvand, men det er sådan lige, der er fin brakvandsfiskeri, og flere kommer egentlig og dyrker det. Så det tror vi vil også lave nogle faciliteter for eventuelt med både, og vi vil også lave nogle hytter, så folk kan bo der og er lidt uden for sæsonen jo, og fiske, og hvad man ellers har lyst til. Nå, fordi fiskesæsonen, det er ikke altid sammen med... Det er ikke nødvendigvis om sommeren og vores normale åbningstid. Men, okay, så der er planer om sådan overnatningshytter for blandt andet fiskere, eller hvem der nu har lyst. Ja. Vi har åbent fra 1. april og så til den sidste søndag i efterårsferien, altså søndagen i uge 42. Ja. Og det kommer ikke til at ændre sig. Men altså forårssæsonen og efterårssæsonen er nok den, der er mere oplagt for lystfiskere. Så på den måde kan det jo supplere vores højsæson, med, hvor det er friluftslivet, der tæller. Ja. Nu ser man sådan en del mobile home. Kommer de også her? Nogen gør. Ikke så mange. Vi er endnu ikke i den helt... Der findes en helt speciel guide for mobile home. Ja. Og den er vi ikke i endnu. Men kommer vi da nok på et tidspunkt. Hvad skal man kunne tilbyde for at være i den? Jamen formodentlig ikke mere, end vi har nu, men vi får campingrådet, som vi jo er medlem af og bliver godkendt af hvert år, kræver, at vi har 2 pladser, sådan kvikpladser, hvor man nemt kan køre ind med en mobile home og lige holde for natten. Og når vi har dem klar, så går vi med i og skal de guider også. Ja, og så skal man have stik til strøm, eller? Ja. Ja, det bliver sådan nogle pladser uden for bommen, som vi heller ikke har endnu. Men, Nej, der er ikke bommen eller pladser. Det kommer. Ja, det er ikke bygget på en dag. Nej, og jeg har jo ikke engang været her i 10 år. Nej. Så det er under udvikling. Det er det. Og i det hele taget campingpladser, at det er vel også i rivende udvikling. Altså folk kræver, nu nævnte I lidt tidligere, altså det var back to basic, det er rart at komme tæt på naturen, men der må godt være internet og elmuligheder og gode badefaciliteter. Altså brusebade. Ja. Og køkken også. Ja. Eller tager folk ud og spiser. Det er der rigtig mange, der gør, men indimellem laver de også mad, helt sikkert. Og vi har så det specielle, at vi har mange fastliggere, som har en plads for hele sæsonen. Okay. Og de glæder sig i hvert fald til det nye køkken til, når de skal lave stegt flæsk, eller hvad det nu er, de ikke har lyst til at lave i campingvognen. Så fastligger, fortæl lidt om dem. Altså, er det danskere? Hvem er det, der kommer? Det er alle danskere, undtagen 2 hold. Vi har en dansker, der er gift med en svensk kvinde, og en dansk kvinde, der er gift med en tysk mand. Og resten, det er danskere. Ja. Og vi har 60 fastliggerpladser. Og det er de samme, der kommer hvert år? Så? Ja. Ja, det er ligesom der er en vis udskiftning, men ja, det er et lille sommerhus. Ja, hvor de kender hinanden efterhånden også. Bestemt. Der er et meget stort socialt liv i det også. Og hvor kommer folk fra? Overalt i Danmark? Nej, fra øerne, altså Lolland, Falster, Sydsjælland og København. Ja. Så når de nu er så glade for det her sted, hvad er det så, de specielt nyder? Jamen, det de siger, det er, at vi har dejligt store pladser, og vi har mere natur, end man har på så mange andre pladser. Vi har mere bevoksning, og vi holder det ikke. Det er ikke sådan små klippede hække, det hele. Og ja, så har vi jo naturen lige udenfor, altså vandet. Og vi er billige. Og vi er billige, ja. Okay. Ingen tvivl om det. Det betyder også noget. Som fastligger, ja. Ja. Og hvis man så har lyst til at hoppe en tur i vandet, kan man så også, er der også bademuligheder her? Det er der. Vi har lavet lige henne på siden af molen, der har vi lavet sådan en ponton, så man kan hoppe i vandet, hvor der er 1,5 meter dybt eller sådan noget. Der er jo netop fordi det er brakvand, er der sådan en kluderbund. Plus at det er rimelig lavvandet, så jeg er nødt til at gøre noget lidt drastisk for at få nogle ordentlige bademuligheder. Så man kan svømme derud, og så er der en stige, så man kan også, der ligger nogen her nede langs med, hvor man kan springe i fra og kravle op. Der er jo lidt sandstrand ud mod øst, der kan man da godt gå rundt. Okay. Nu spørger jeg nok dumt, men det brakvand, hvor kommer det fra?
Østersøen. Men ferskvandet, det kommer jo fra de store floder, Norge, Sverige, Rusland og Polen nu. Og Så det, okay, ja, fordi jeg tænkte, at der er jo ikke lige nogen floder her på Møn, der sådan kommer ud i. Så det er simpelthen sådan, som det er i Østersøen. Det er brakvand. Jeg ved ikke, om det er syd for, om Storebælt og Lillebælt altså leder så meget vand igennem, så det bliver mere salt nede på den anden, altså ned mod Tyskland. Ja. Men det bliver Hvordan meget hurtigt jo strømformen? mere salt, når vi kommer mod Øresund og Storebælt. Jo. Altså, Ja. det er ligesom det yderste grænse her, så resten af Østersøen er jo rimelig brak. Jo. Det er jo næsten en sø, når man kommer Ja. til Stockholm og deroppe af. Jo. Ja. Men nede på Sydmøen, kalder man også det brakvand? Ja, det kan godt være, det er lidt... Herinde? Ja, fordi Mere det ligesom brak bliver her. holdt lidt sammen af øerne her. Og Men, Ja, men det strømforholdene. er jo ikke rigtig saltvand jo, som ude af Vesterhavet eller Nej. på nogle steder ved Møn. Ja. Det. Nu sidder jeg og tænker, kan det være, at der kommer sådan en hel masse vandsport, altså med bæveren i stemmen, fordi det synes jeg ikke lyder så godt, altså både med vandski og alt sådan noget. Kunne man forestille sig, er det noget, I har tanker om? det vi godt kunne tænke os, bare at der kom nogle surfere og nogle kitesurfere. Selvfølgelig, men det skal helst være dem, der kan bevæge sig med vindens hjælp. Ja, Dem med motor, dem har vi ikke så meget lyst til nej. at invitere indenfor her hos os, i hvert fald. Men Nej. altså, der er der en del motorbåde her når i det gode vejr, men det er ikke et problem. Mange af fastlæggerne har jo også en lille motorbåd, og de sejler ud og fisker og sejler en tur. Nogle er fastlæggerne. Det er Ikke stille så og mange roligt. som førhen, men Altså, jeg tænker sådan nogle hurtiggående, nogen der... Det er ikke Ja, noget, nej, vi det er specielt vandspejl, tiltrækker. sådan noget, det vil vi ikke. Nej, gør noget for. Nej. nej. Nu ligger I jo en lille smule væk fra Stege, så hvis nu folk skal købe ind, har I så noget butik selv, eller... Jeg ved, I har køer, eller hvad hedder sådan noget, kvæg, Ja, vi har lidt kødkvæg, og Ja. som man kan købe. man kan godt købe. Vi har lidt kød i butikken for dem. Og I har med en den nye gårdbutik. butik vil vi jo, det har vi ikke rigtigt endnu, men det vil vi langsomt bygge op nu, når vi har fået den nye butik. Og vi har planer om at lave noget mel. Og Så økologisk mel, altså Ja. fra eget. Ja. I har jo 200 hektar jord ja, under plov, hedder det, med korn. Jamen, så får man vel også lyst til at bage. Kan man så også komme til det? men man kan lave sig en økologisk burger hernede til næste år. Og lave pandekager også, ikke? Jo. Med mel, ja. Ja. Så en mølle er ved at blive sat op også. Ja. Så friskmælet mel. Ja, det bliver det næste projekt. Det er super spændende simpelthen, om vi kan få lavet en rigtig god kvalitet mel. Det glæder vi os rigtig meget til at begynde at eksperimentere med. Ja. Vi har dyrket nogle af de gamle sorter. Svedjeru og durumhvede og hvad er det mere, vi har? Når du sagde svedjero og ølandsvede. Ølandsvede, ja. Ja. Så Ja, så vi der bliver nævnte, en del. vi nævnte tidligere, at I havde 20 års landbrug, økologisk landbrug i Jylland. Og da I så kom hertil, så lagde I om, Ja, så laver vi det her om, det hele Så- med det samme. så det også er økologisk. Ja. Ja. Og hvorfor vælger I at gøre det? Ja, det kan vi godt lide at gøre på den måde, og nu havde vi ligesom gjort det så mange år i Jylland, så jeg havde ikke lyst til at gå tilbage og sprøjte, og det skulle være på samme måde, og det fungerer faktisk godt. Vi dyrker egentlig ret traditionelle afgrøder, frø og korn og ærter, og det går faktisk udmærket. Vi er afhængige af, at vi får lidt gødning fra nogle af naboerne, da vi ikke selv har ret mange dyr. Så med et fornuftigt sædskifte, så går det faktisk okay. Kan I så mærke, at jorden bliver sådan mere, altså den kan holde på vandet og bliver sundere? Alfa og omega, det er et godt sædskifte, og man ligesom får en god, kraftig afgrøde, der kan skærme mod ukrudtet. Altså vi har ukrudt, men vi skal bare være foran ukrudtet hele tiden. Nogle gode afgrøder. Men det er lidt en proces, en langvarig proces.
Og det er også en langvarig proces at have sådan en campingplads her. Altså, den er jo faktisk ret ny i jeres hænder, men forestiller I, at det er noget, I vil blive ved med? Bestemt. Ellers havde vi da ikke lavet de investeringer, vi har lavet nu. Med nyt spildevandsanlæg og servicebygning og Så hvad giver, el og det hele. hvad giver det jer at have campingplads? Altså udover selvfølgelig, at der er forhåbentlig noget økonomi i, men udover det? Jamen, det giver mig den store glæde, at jeg kan få lov til at være herhjemme. Ellers skulle jeg jo have et lønmodtagerjob udenfor. Og det er efter at have været landmand og haft arbejdsplads herhjemme i mange, mange år, så havde jeg lønmodtagerjob i 4-5 år, inden vi flyttede herover. Og det var dejligt at prøve, men det er sørme også dejligt at få lov at komme hjem og blive sin egen chef igen. At være selvstændig, det er jeg rigtig glad for. Og at jeg så har været i stand til at bibeholde en lille ekstra job, eller nogle få timer om ugen ved siden af med mit gamle job, det er jo så en ekstra god kombination. Som er noget med oversættelse? Ja. Ja, så får du brug for alle dine sprogkundskaber her. Ja, det er jo forholdsvis begrænset, hvor meget udfordring der er i det. Så det er godt med noget andet ved siden af. Ja. Så man kan komme til at købe kød her, jeres eget kød heroppe i butikken? Ja, vi har jo 15 Angus køer og en hel del kalve, som vi sælger til private igennem den lokale slagter. Men altså i fremtiden vil vi også sælge det i butikken, så man kan købe frossen kød her. Så er der noget at lægge på grillen, hvis man skal sidde og hygge med en grill. Og jeg ved, I har også en udvidelse mere omkring lejrlivet for handicappede. Ja, vi har valgt at indrette et af de familiebaderum, vi har deroppe, til et handicaprum, og så hele huset er lavet, så der ikke er trin. Så der er mulighed for at komme her som handicappet nu, og det må vi nok sige, det har der ikke været før overhovedet med de gamle faciliteter. Så forbedringer hele tiden. Og der er så også et andet spændende projekt, de har i gang i. Det har måske ikke noget med camping at gøre, men det er noget ålegræsprojekt. Lad os lige høre lidt om det. Jo, vi har været det snart 5-6 år siden, vi blev bedt om at samle noget ålegræs. Henvendelse fra Læsø, hvor de har nogle gamle tankgårde. Hvor det på taget, ikke? Ja, på taget. Mm. Og så har vi siden samlet og tørret og leveret til dem. Og der er jo tyskere, der er begyndt at bruge det til isolering og økobyggeri. Og tækkemænd er begyndt at bruge det til møgninger, som der egentlig også har været brugt til en vis udstrækning til før i tiden. Så, altså det, der ligger oppe på toppen af taget? Ja, simpelthen, og slutter taget af. Ja. Og jamen, vi får faktisk solgt det, vi samler. Ja. Vi samler tanget ind, når det er helt friskt, eller ålegræsset, når det er helt frisk grønt, og spreder det ud på marken, og tørrer det, vender i det og tørrer det. Og så laver det i baller, presser det i baller til sidst. Men i det øjeblik, man tørrer det, så får det en helt anden struktur. Og, altså det, der ligger ved stranden, ligger jo bare og rødner. Ja, okay. Og lugter også tit jo. Ja, I får noget mere. Ja, de bliver simpelthen stive, de der tankstykker, eller hvad? Nej, det gør de ikke. Det bliver ligesom blødt hø, eller sådan. Okay. Men der er jo også en på Bogø, der samler og tørrer på samme måde. Er det håndkraft? Er det ude i vandet, I skal have hævet op? I strandkanten med en lille gravemaskine eller et eller andet, der kan. Så der er der noget at kigge på her, når man kommer på Camping Møgenbroen. Der er kvæg, man kan kigge på, og så naturen her. Ja, vi er jo meget heldige. Vi har jo tit havørnen, vi har vandrefalken oppe under broen, vi har tårnfalke lige over på den anden side af vejen, og vi har en kæmpe fiskehajerkoloni her, så der er masser af fugle også. Ja, vandrefalken, den yngler der hen på broen. Ja. Det var efter, den begyndte at yngle ud på klinten. Ja, det tror jeg. Jeg tror, den kom først på klinten, men den har været her i mange år også jo. Ja, så der må da også komme ornitologer, når I har alt det her. Det gør der også. Det er nu mest de lokale, der så ved, hvor de skal finde det. Ja.
Der er også noget med, at I arrangerer nogle gåture, eller i hvert fald nogle kort, der viser lidt om, hvordan man kan gå rundt her på Koster. Hvad hedder det? Kosterland. Kosterland, ja, den her halvø. Ja, man kan jo gå en tur rundt om det gamle Kosterfærgeborg og kigge naturen og marker. Og man kan gå en tur under broen og kigge på vandet. Ja. Har I sat skilte op, eller er det mere et kort, man går efter? Altså, vi har et kort. Ja, vi har vel også... Er det med på skiltet? Nej, vi har lamineret nogle kort, som man kan komme ind og låne og så tage med rundt, som fortæller lidt om det, man ser undervejs. På 2 forskellige gåture. Fordi vi gerne vil have, at campister, mange af de løse, der kommer her, opdager ikke engang, at der faktisk ligger en mole. Og de tænker i hvert fald slet ikke over, hvad molen betyder. Der er rigtig mange, der bliver forbavset, når vi siger, at det er den gamle færgemole, og op på dametoilettet, der kan I stadigvæk se billetlugen, hvis I kigger efter, fordi det er det gamle færgehus. Og, altså, vi mangler at få fortalt historien om stedet. Mm-hmm. Men ja, ting tager tid. Ja. Og det vigtigste, det er det fysiske først, og så må det andet komme bagefter. Ja, for det startede jo med at snakke om, at det er et sted med historie. Kan I sige noget mere om Skansen? Kommer det også senere? Jamen, vi satser på at rydde den og gøre den mere tilgængelig, så den også, man kan godt se, at den ligger deroppe. Den er ikke noget særligt. De gamle tegninger, vi har, viser tydeligt, at der har været en masse træ, altså selve fæstningsværkerne har været udført i træ. Så det er selvfølgelig ikke på den måde synligt, hvordan den har set ud. Men derfor kan man alligevel se, at der har været gjort et eller andet. Så det vil vi da også åbne og give adgang til på en eller anden måde. Og vokser den til nu? Jamen, det vokser jo lynhurtigt til i træ og krat. Altså, et af vores kommende tiltag, det er også at informere lidt om, hvad vi foretager os, og hvad der er af historie. Og vi skal da have lavet noget skilte, så folk kan se, hvad der sker, og fortælle lidt om historien. Der er jo færgelejets historie, og Skansens historie, gårdens historie. Der er sådan set en del at fortælle. Jo. Og man kan se, at folk vil jo gerne læse det, hvis der er noget. Og at det ikke bare er en skøn plet, men at den har virkelig noget historie. Ja, vi har lige fået en ny hjemmeside, og vi har allerede fået rigtig mange tilkendegivelser på, at folk synes, det er rigtig spændende, at der sådan er en historie med. Ja. Nu Skansen der er fredet, betyder det så, at I må godt holde den fri af bevoksning, ikke? Ja, det må vi godt. Ja. Vi må bare ikke ændre på selve den jordvold, der ligger der. Altså, den skal bevares. Ja. Så hvis vi vælter et træ, så må vi for eksempel ikke begynde at grave roden ud, og så komme til at ændre på. Nej. Men vi må godt fælde træerne. Ja. Det er okay. Så der kommer måske også arkæologer eller historieinteresserede, når I får fortalt historien? Ja, det ved jeg ikke. Foreløbig har der kun været museet for at tjekke, at den lå der endnu. Men så fik vi også nogle oplysninger af dem jo, så det var fint. Ja. Hvordan er det at blive omplantet her til Møn? Det har været spændende. Det har også været hårdt. Jeg pendlede faktisk til Jylland de første 3 år. Men nu synes jeg, det er rigtig dejligt. Nu nævnte I, at sæsonen er fra tidlig forår til sen efterår. Får I så tid til at holde lidt ferie der om vinteren? Ja, det gør vi. Ja, vi prioriterer i hvert fald en skiferie, og vi plejer også at tage en efterårsferie. Ja, fordi når man har med masser af turister at gøre, så skal man vel også ud og lave lidt produktudvikling og være turist selv, ikke? Jo. Og man skal altså også bare have noget hul. Ja. Simpelthen. Ja. Man er på. Ja, det er man jo. Ja. Og jeg ved, du er også på, du er i gang med at høste, og det bliver regnvejr i morgen, så vi skal nok ikke holde meget længere på jer. I skal have tusind tak for at fortælle lidt mere om Camping Møgenbroen. Jeg må sige, at jeg er der blevet noget klogere. Og det er helt usandsynligt dejligt. Helt fantastisk. Så held og lykke med det fremover. Mange tak. Mange tak.